Poul Dahl stiller op for Venstre til Europaparlamentsvalget den 7. juni. Han er tidligere chef for det danske jægerkorps og var mellem de to golfkrige chef for FN's vagtstyrker i Irak. Derfor ligger især det sikkerhedspolitiske ham meget på sinde. Vi ved jo godt alle sammen, at uden et vist minimum af tryghed eller sikkerhed, så har vi, som vi siger på jysk, meget svært ved at bruge både velfærd og vækst til noget som helst. Så det er en af de kerneområder, jeg vil satse meget på. Men ellers så vil jeg selvfølgelig benytte min lange livserfaring generelt til, som sagt, at være med til at skabe det bedst mulige samfund for os alle sammen. Det vigtigste beredskab er ifølge Poul Dahl sundhedsberedskabet. Det arbejder han i det daglige for i Region Midtjylland, hvor han er valgt ind for Venstre. Altså vores sundhedsberedskab er faktisk det højst prioriterede beredskab, vi skal have, synes jeg. Og her er specielt det, vi kalder det præhospitale indsatsberedskab, altså ambulance, lægebiler, paramediciner, lægehelikopter og sådan noget. Det skal altså virkelig være på plads. Basen for Poul Dahl er hjemmet på Skovridergården Stendal Gård fra 1750'erne ved Kjellerup. Her bor han sammen med sin familie. Vi er jo en kernedansk familie, men samtidig en international familie. Jeg er jo gift med Sena, som kommer fra Beirut, opvokset i Libanon. Hun er uddannet på det amerikanske universitet i international politik og administration, og har også en baggrund som medarbejder i FN, hvor hun har arbejdet med flygtninge. Og så har vi så 3 børn sammen. Jonathan på 11, Sara på 10 og Mark på 9 år. Så der er altså fuld fart på her i Skovridergården. Fra Skovridergården i Kjellerup blander Poul Dahl sig flittigt i samfundsdebatten, blandt andet via sine bøger. For mig er der ingen tvivl om, at hvis man skal gøre sin indflydelse gældende og påvirke, så skal man være med i medierne. Og det gør jeg meget ud af. Og der må jeg så sige, der er min erfaring selvfølgelig, at man skal gøre sig klart, at når man bliver budt op til dans af medierne, og tror, man skal danse vals, så skal man være klar til at danse quickstep. Og hvis man bliver sur, når man bliver trådt over tæerne, så skal man holde sig helt væk. Så får man heller ingen indflydelse. Jeg har jo blandt andet skrevet Mission Irak, som er udsolgt. Så jægersoldat i en terrortid. Og så også debatbogen Krigens nye klæder dansk forsvar for det 21. århundrede. Men hvad får man, hvis man stemmer på Poul Dahl til Europaparlamentsvalget den 7. juni? Jamen, så får man jo netop en politiker, der med en livslang erfaring har forstand på samfundet. Og så har den der, jeg vil kalde det liberale holdning, altså frihed under ansvar. Så får man altså en politiker, som er vagthund for, at myndighederne, det offentlige, bureaukratiet, administrationen ikke tager over og skaber begrænsninger og mindre frihed.